Okay, så prøver vi igen, Rasmus. Vi prøver igen. Vi prøver igen, ja. Det var lidt kort, den anden. Et ny adventure map, som hedder Santa's North Pole Adventure. Santa's. Det er så dit North Pole Adventure, dit North Pole Adventure, så. Ja, det er det. Så det er du må styr på det hele. Det ja, ja. Du må styr på det hele. Yes. Jeg er fuldstændig... Hvad skal man så gøre, Steffen? For jeg kan desværre ikke læse. Okay, det man skal gøre, det er, at man skal take the minecarts for tracks. Åh, der er mange. Og så skal du... there are ender chests to keep them safe. Det er det, du skal. Super. Tag en minecart. Eller jeg har taget 2 stacks af 64. Har du taget 2? Okay. Ja, 2 stacks. Okay. Hvad med herhenne? Hvad fanden er det? Der er noget her. Ja. Det kunne jeg godt se i Nova og Stiges video, at der var meget usynligt den her. Mm. Hello and welcome to the best ever Christmas adventure map. Be warned, this book may be long, but read everything that as it is important to understand this map. Okay. Table of contents. What is it? How do I get items? Areas, how to travel, okay. Rules, how to start and how to finish, credits, okay. Extras. Okay. This is a adventure map RPG map in which the goal is to help Santa complete Christmas. How? There are 10 different main quests and 3 other extra locations to get items. Get all 14 items and come back to the start to finish it off and more. Der er fucking 14 sider i den her. Ej, man. To get items spread across the 3 main bases, there are villagers with quests. Each villager will have a chest next to it with a quest summary and may be a tool to complete with. Get the item needed to complete the quest, trade it and get the item needed. Oh, it's too much! This map is made of 3 main areas and 3 little extras landmarks. 1. Start Christmas Town. 2. Reindeer Land Reindeer Pen's Office. 3. Santa's Workshop, where Santa's office is. Og der er mere her. 4. Potion Room. This is one of the extra found by traveling on a gold railway. Men Rasmus, må lige sige noget? Ja. Tror du ikke, at du skal læse i den der bog, når det er, vi kommer til stederne? Eller hvad? Er det ikke sådan en lidt en fortællelse? Jamen det er det jo, der stod, hvad vi fuldkommen skulle gøre her i, jo. Ja, men det er det, jeg tænker, hvis det er, man tager bogen med, så kan det jo ikke skade at læse i den senere. Altså under... Man skal altid læse igennem, før man begynder. Jeg hader at læse. Det stod et billede med på Imgur, ikke? Hvor der var en, der havde lavet en test på sine skoleelever, ikke? Jo. Hvor der var 14 forskellige tasker eller sådan noget. Okay. Den første, der stod der, at først læs det hele igennem, og vær sikker på, at du forstår det. Okay. Nummer 2, det var så, at skrive dit navn op i toppen, og så videre. Og så nummer 3, det var, skrive kvadratroden og bla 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 og sådan noget. Ja. Og så task nummer 14, på hvad det var. Det var, man skulle gøre det hele igen. Nej, det var, at lave kun nummer 1 og 2 og lægge pennen fra dig. Hahaha, genialt. Så jeg ser lige præcis, så man skal læse det hele igennem. Nej. Fordi 1 har sagt, at man skulle læse det hele igennem. Okay, så gør det. Okay. Læs det hele. 5 Frozen Lake. This is one of the extra found by traveling on a gold railway. 6 Ice Peaks. This is one of the extra found by traveling on a gold rail by way, also how to travel page. Okay. Whoops. Hvad? Hvad laver du? Nej, okay, ikke noget. Bare fortæl. Du er den kamera. Ja. Nej. Ja, jeg skal vlogge det her. To travel, you will use the minecart railways. This will be your only way to travel in between locations. Be aware, if you see a diamond station, these take you to primary locations, e.g. Santa's workshop. If you see a gold station, these take you to the secondary locations, which you do need to complete
need to go to complete this map, e.g. Frozen Peaks. Rules! Please follow these rules with the best of your mind. Do not break blocks. Hvad? Du skal læse, eller du skal høre reglerne. Okay, okay. Do not break blocks. Nej. Do not place blocks. Okay. No flying or any mods, and yes, don't worry, command blocks change the time, etc. ECT. Keep on peaceful at all times. No killing villagers. To start, you will walk through this door and be teleported to Christmas Town, the start town, and complete it once you finish and have all 14 items to go back to the start of Christmas Town, where you teleported to go on. This map was made by YouTube. How to do stuff my way. Blah, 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 blah. Extras. Around this map, you will find small green blocks with buttons. Pressing these will make the time go to night and make it Christmassy. Hey. Please do press these as it makes the map a lot more better, especially for let's play and also put on snow. Så den skal på peaceful. Håber den er peaceful, eller nej. Jeg skal vist helt lidt på serveren og redigere. Hvad var den der bog, du havde? Hvad? Den der bog, du havde. Ja, den er lagt ned igen. Der stod item list. Hvor der er en del ting her. Ja, der er mange bøger. Men man kan overhovedet ikke se dem. Nej. TP issued, item list. New update, update as well. Update to map. Oh. Items og more items. Update to map. Vi giver, okay, lad os bare komme i gang. Yeah. So long, bitches. Ej, hvor, ja, hvor, åh, der var den. Creeper, pas på! Ah! Nej, fuck. Jeg hader creeper. Jeg tror, vi skal sætte det peaceful. Det tror jeg vist også, vi skal have, Rasmus. Der er alt for mange. Okay, nok ud. Okay. Og... Lad os opdatere til peaceful. Okay, hvad gør jeg? Du gør ingenting. Okay, jeg venter bare. Du står bare der og ser sød ud. Okay. Jeg er i hvert fald i adventure mode nu, som jeg tror, vi skal være i. Hvad var det? Er det to? Ja. Kom her og hente i dumme svin. Jeg kommer nu. Jamen, jeg var lige bag dig. Det vidste jeg godt. Okay. Taco Snow. Ja. Yeah. Og jeg har fået... Ja. Yeah. Også måske, jeg har fået Rotten Smell. Eller Rotten Smell. Oh. Flesh. Wow. Hvor gik du hen? Jeg er lige bag dig stadigvæk. Ja. Jeg kan ikke se. Jeg er lige det her væk. Okay. Okay. Hvor skal vi hen? Du. No coming back, sorry. If you get all the items, press here. Okay, så har vi... Jeg tror, vi skal ind i husene først. Det må alle de her huse, vi skal starte i. Okay. Så vi kan lige skal begynde i den her. For vi kommer til at smadre det. Det var ikke meningen. Ups. Bang på. Fed på ud og bang på. Hallo. Hvad så? Ting her. Hej med dig, julenissemand. Så går han bare væk. Nej, jeg gider ikke. Lad mig være. Du er creepy. Du er lignende julemanden. Hvad det gør I? Hvad her? Der var heller ikke noget. Hvad med ind i ovnen? Der er heller ikke noget. Ja, hvad er det for noget pis, Rasmus? Hvad er det for noget pis? Hvad ved I, mand? Der er eddermame med mange hus, Rasmus. Det er der jo kraftedeme. For satan, mand. Eddermame med mange hus. Snebolde. Fandt du snebolde? Ja. Ej, hvad er det her? Har du holdt noget? Time, set, night. Nå, no. More Christmas. Men er der nu flere monster her? Ej, Rasmus. Hvad gør vi ved det? Jeg har i hvert fald fået det. Det var noget været hele tiden, så det var vi så. Der var ikke noget her. Der var heller ikke noget. Hallo. Jeg tror lige, jeg skruer lidt ned fra min lyd, fordi du er rimelig højt, når du kaster de snebold. Jeg kaster ikke snebold. Gør du ikke? Det er snemændene. Nå, snemændene. Nå. Der var et eller andet.
Nå ja, de der tomme... Vi tror jo, kisterne er tomme, men der er jo sådan noget ting i dem jo. Jamen, jeg plejer at kunne se det, når der er noget. Nå, har du ikke sexterbacken på? Jo, men det plejer, der plejer at være sådan nogle blå kanter. Nå, det kan jeg ikke se. Men jeg fandt det nu, der var det på. Mm. Hello, Elfie. Fancy seeing you in our elf post office. I need to send this letter off by... I need some weed to send with it. I don't suppose you could go to the reindeer base up here and grab me 9 bits, can ya? I'll give you this magical sign which will help you on your quest. Merry Christmas. Okay. Jeg har også fundet en quest mere herinde. Nej, vi tager lige en af gangen. Okay, hvor er du henne? Men jeg tror, vi mangler noget af edet. Okay. Ja, det gør vi også. Vi spoler bare lige noget mad ind, fordi vi ikke har fundet noget. Det gør vi, Rasmus. Det gør vi. Hvad skal vi have at spise i dag? Gyldne æbler. God idé, Steffen. Ja. Yeah. Der var du. Hej, Rasmus. Ja, det stemmer, mand. Hej, Rasmus. Hej, tak for det. Yes. Så skal vi have fundet 9 stykker weed i reindeer ting. Eller andet. 9 stykker weed. I... Der er ikke noget her. Vent. I'll need to send this letter. Okay, han har jo bare det brev eller sådan noget. Jamen, jeg tror, det er her, han, Rasmus. Hvor er du henne? Okay. Hvor er du henne? Hvad er det? Post office. Var det der i vejen? Ja. Men hvor sagde vi skulle gå hen? Der er noget her om. Prøv at se. Hvad er det her? Ho, café. Der var noget herhenne også. Her. Hvad er der? Jamen, der er altså noget... Hvad fanden er det? Throat. Mushroom. Sweets. Boiled melons. Gold nugget. Seedy. Grains. Og der er en chest her i... Hvad fanden er det? Ad! Slimeball! Ad! Boiled melons. Men vi skal jo ej, melon, der er mad her, Rasmus. Ah, vi har guldne æbler. Mere, ej. Vi har guldne æbler. Fuck dig, melon. Fuck dig, mushroom. Vi skal til det der reindeer noget. Ja. Reindeer space. Den, Rasmus. Reindeer space. Which one's reindeer space? Vi må bare runde. To reindeer's area, okay. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Har du hørt om det, der hedder TP? Nej. Okay. TP. Ubuntu Help Guide til MC Rasmatas. Wow. Nej. Wow. Det. Er der flere? Du har nogen på dig. Nå ja, det er rigtigt. I'm here. I'm not dead. Hvor... Åh, det går stærk, det går stærk. Gotta go fast. Stærk. Gotta go fast. Så lægger han af igen. Så det her, det skulle være reindeer eller andet. Så lægger han af igen. Så lægger han af igen. Toggle snow to make it more... Åh, der er weed der. Åh, der er også mere weed der. Hvad det? Måske skal vi bare tage weed herfra. Ja, gør det. Lad os plante det igen, så for at være gode borgere. Good citizens. Og der er en bucket her med on quest. Nej, men vi tager en quest ad gangen. Ja. Jeg har ikke gjort noget nu, men der var en bucket. En bucket? En bucket. Der er 6 stykker weed. Luk mig ud. Her mere weed. Så mangler vi 2. Eller jeg mangler 2 uger. Okay, der er 2 herovre. Okay. Der var også en quest herovre. Hold da op. Der er mange quests. Jeg mangler 1 nu. Hvor mange skulle du have? 9. Jeg har 4. Hvorfor tager du dem fra mig? Det gør jeg heller ikke. Vil du have dem igen? Ja, jeg skal bruge dem. Jeg tænkte bare, at vi begge to kunne dele som byrden.
Men du er åbenbart Frodo fra Ringenes Herre. Du skal have det hele selv. Jamen, vi kan jo ikke give det. Vi kan jo ikke give 8 på samme tid, jo. Nej, men jeg havde jo tænkt, vi kunne dele som byrden på vej derhen. Hej, hej, Rasmus! Ja, dele. Altså, wee, gotta go fast. Så. Yay! Så kom vi frem. Der kom du. Hej, Rasmus! Tag nu din vogn igen. Nej, jeg ved ikke, jeg har så mange. Fint. Dumme svin. Så skulle vi vente til ham der, som ville have de her... Det var post office. Jo. Wait a minute. Det var, nej, det var lige herovre, jo. Okay. Det er føn. Rasmus. Det var jo lige herovre. Nå ja. I. Men... Hvad siger han? Ja, det er... Man kan så... Der er alt for mange elver herinde. Nu ved jeg det. Okay, elver. Gå ud med jer, fuck. Jeg fik et sign. Okay. Jeg fik et sign. Hvad skal du bruge dit sign til? Jeg aner det ikke. Okay, sign field. Jeg tror, det er en af de der items, der vi skal bruge i alt. Så nu skal vi finde en ny quest. Okay. Wow! Jeg slog PvP til igen. Okay. Der var en herhenne i hvert fald, der hvor vi var henne. Jamen, var der ikke en her også? Jo, men jeg kan ikke huske hvor. Nå jo, det var derhenne, det var derhenne, det var derhenne, jeg kan godt huske det. Det var her. Hvor er du henne? Okay, det var der. Nej, det var ikke der, det var henne i den anden side. Men der er sikkert også en derinde. Tror du? Ja, lad os bare tjekke derinde.